For nylig har Julie Svane fra Christianshavn udgivet bogen Sank sammen med Johanne Bjørndal. Den handler om, hvad man kan finde i den danske natur af spiselige planter. I den anledning inviterede Christianshavns kvarter Julie til at gå en tur sammen med landskabsarkitekt Lone van Dørs ved Dragør Strand for at se, hvad der var i spisekammeret på denne dag midt i august. Og de behøvede ikke at gå særlig langt for at finde noget spiseligt, nemlig strandmælle. Så man skal sådan set bare skynde sig at nyde den. Bare nyde med den. Mens den ja, er jeg har faktisk men den kan godt holde et par uger. Chokeret okay. Flere ved at sige, prøv lige at tygge på sådan ja. Yeah. Det er, skønt, det er sikkert giftigt. Og tykker de? Ja. Og så lige pludselig. Ja. Ja. Ja, man kan godt få lidt luft i næsen. Jeg synes, blomsterne de er lidt mildere. Nu er de her ved at være gå i frø. Men den har stået der så, i månedsvis. Ja. Det ser så yndigt ud, når man drysser de der hvide blomster over sin salat. Det er rigtigt. Det halve, det er jo også. Vi tager lige lidt til pynten. Og så har vi den her lille. Men man kan sagtens smage, at det gror i saltet. På mellen for eksempel. Prøv at smage på blomsterne. Eller frøene. De er sådan en lille smule salte i det, ikke? Det bliver aldrig min livret. Nej. Men det er rigtigt, der er salt i dem. Ja. De er jo i slægt med quinoaen. Det synes jeg er meget sjovt. Med hvad for en? Quinoa, som vi alle sammen skal spise nu for vores helses skyld. Det er sådan en, noget, man, en slags ris eller sådan noget, men som ikke er stivelsesholdigt. Nå. Noget, ja. Det er svært at følge med, ja, hvad det lige er, man skal spise for tiden. Men du er ikke interesseret i at få melle i din salat, kan jeg høre på Nej. Det hele. Nej, det gider jeg ikke. Så er der sådan noget som pilur, dem kan man, altså man kan godt spise frøen af dem. Altså, jeg har ikke været så heldig med dem, jeg har prøvet, men til gengæld så har vi den der japanske pilurt med, som jo er en super invasiv art. Ja. Og lige der i foråret, den smager så godt. Det er det nye skud. Den er jo i familie med arkitektens trøst. Er den også det? Ja. Ja. Jamen, det er meget sådan en familie, som virkelig bare fører sig frem, ikke? Ja. Ja, i England, der er den der japanske pilurt, den har jo simpelthen den har indflydelse på ejendomspriserne. Er det rigtigt? Hvis man har den, den bryder igennem hvad som helst. Ja. Fundamenter og asfalt og sådan noget, så den er lidt af en plage nogle steder. Se, så har vi jo så regnfang i lange baner der. Men den tror jeg faktisk ikke, vi har med i vores bog. Jeg bruger den indimellem, så bruger jeg bladene som krød, altså sådan en suppevisk. Jo. Men man skal ikke have for meget af den, for der er nogle stoffer i. Blandt andet, hvis man er gravid, så skal man ikke sådan. Skal man ikke kaste ud den? Nej. Den var jo meget yndet i 70'erne til at farve med. Ja, det har jeg også været. Ja. Og man samlede. Men er det her regnfang? Den dufter ikke rigtig godt. Det er måske en nabo, jeg har. Ja, det tror jeg. Nej, det er bare nogle unge. Det er bare nogle unge. Det er nogle helt unge, de der, ikke? Kan du se? Ja. Men den, jeg synes ikke, den har sådan den der helt. Nå, skal man lige nuller den lidt for? Det er tit det, man skal med sådan nogle blade, jo. Ja. Ej, men her skal jeg da ud til foråret. Prøv lige at se, hvor meget. Det er godt, at du ikke kan lide male, men jeg elsker den her. Ja. Spinat. Der er rigeligt. Det må jeg sige. Og man må gerne plukke til eget brug. Ja. Jeg skal bare have en stor hat på. Faktisk så man kan sige, det så er frøene fra brændenælde er jo også ret gode og tørre at bruge til sådan brændenældesalt. Der er masser af mineraler i, og så brænder de ikke. De er ikke specielt interessant at spise. Men som sådan et tilskud? En kosttilskud, ja. Ja. Jamen, brændelden er jo fantastisk. Ja, den er. Det er og den er, på sin vis er den jo også smuk, ikke? Det synes jeg. Det var derfor, du har valgt den på din bog. Ja. Jeg synes, det er en ret poetisk. Det er bare ærgerligt, men den har, altså, jeg har aldrig plukket, men jeg har tit tænkt på, at man skulle have sådan en buket stående, men det er alligevel sådan.
er en lille smule bøvlet at få dem hjem, uden at brænde sig. Nej. Bare tage handsker på. Ja. Der var nogle ret flotte strandkarseblade hernede. Det er også det, når man lige her sådan et sted, hvor der kommer lidt lys, for ellers så er der jo bare melle og melle og melle. Mm. Hvor der, jamen, de der, hvor der er lidt, store, de der. Lidt andet flot, ikke? Jo. Altså, jeg sværger jo til det småt og spidt. Ja. Men der har du så... Ja, pastinakken. Pastinak. Altså, den er faktisk også god at tage ind som... Som buketblomst. Ja. Ja. Og hvis du har du prøvet at smage frøene? De smager altså virkelig kraftigt og ikke sådan stærk, men meget parfumeret. Men i hvilken tilstand tager du så frøene? Venter du? Jeg tager dem i den her størrelse. Nej. Men det er altså og jo mindre de er, jo mindre heftige er de. Det er det ikke vildt? Jo. Ja. Nå, men der er bare meget lidt, smag i. Ja. Parfumeret. Meget. Men de er meget gode i sådan en, en kimchi, for eksempel, hvis man laver sådan noget fermenteret kål. Nå ja, i stedet for kommen. Ja. Det er jo også i familie med hinanden. Så får den sådan lige lidt... Der bliver lige lagt en dæmper på det der. Så er der hylden derovre, der er i... Ja. I gang med at sætte bær. Nej, der er simpelthen en enkelt blomst tilbage. Det var da helt utroligt på den her årstid, hva'? Nej, der er jo altid nogen, der er sen på den. Men ikke så sen. En efternøl, okay. Ja, og jeg plejer nemlig at gøre sådan, at jeg laver hyldeblomstdrik i København tidligt på sommeren. Og så når vi kommer til Nordjylland på sommerferie, så kan jeg lige nå en omgang mere, for den er lidt senere derovre. Jeg har skrevet bogen Sank, fordi jeg brænder meget for at komme ud i naturen. Og en af de store drivkræfter for mig, det er at kunne hente noget med hjem. Og der er simpelthen, jo mere jeg dykker ned i det, jo mere fascineret bliver jeg af, hvad man kan finde derude. Så det er både sådan lidt for min egen skyld at få samlet alle de erfaringer op, vi har gjort os mig og hende, jeg har skrevet sammen med, Johanne. Og så... Så synes jeg, at jo mere folk de kan komme ud og lære tingene at kende, jo mere kommer de til at holde af den, og jo mere har man lyst til at passe på den natur, der er herude. Og måske også se tingene i en lidt større sammenhæng. Så vi har allieret os med nogle kloge mennesker inde midt i bogen, og vi har stillet nogle af de lidt større spørgsmål, vi sådan får stillet, når vi holder sanketure og sådan noget. Nej, de der... Frugter, de prikker der på tungen. Ja. Pastinakkerne der. Ja. Hvad med roden? Kan man ikke bruge den? Jo, det er jo egentlig en pastinak. Men det er sådan... Altså, vi kan godt prøve at se, om vi kan få den op. Her, når det er sandet. Ja, det må være en pælerod. Ja. Det er bare ikke altid, at når det er ude i det vilde, er de lige så pæne som der i haven. Da-da! Ej, hvor den flot! Ja. Du kan prøve at dufte til den. Det er pastinak. Ja, okay. Den er kraftig. Mm. Den skal vi da lige hjem og se, skal, om vi kan. Skal vi lige skære den af til dig? Jeg har engang haft held med vilde gulerødder, men der er meget mere bitterstof i, når de ikke er forædlet, fordi man forædler det jo til den søde tid hele tiden. Det er klippet på et tidspunkt, ja. Ja, eller også så den mødt et eller andet, så den har splittet op. Nej, jeg tager den herop. Skal vi have fældekoen frem? Så har vi lidt til vasen her. Se, den kommer løbende her. Så har vi lidt til... Ja. Mælkebøtterødder. Som er jo lidt sværere at skaffe sig, fordi de knækker næsten altid. Men de smager også himmelsk. Ja, det gør de altså. Og så med lidt salt på. Riste den lidt hårdt i smør. Mm, ja. Det er godt. Og lidt syre, synes jeg også, det er meget sådan lige en lille smule...
en lille smule vinaigre af en eller anden slags. Men tror du, vi skal stege den, ligesom man gør med mælkebøtterne? Ja. I tynde skiver? Ja, det tror jeg. Lige vask den grundigt. Skulle vi plukke en spiselig buket også til dig? Det er sådan set en meget god måde, synes jeg, også at lære de der planter at kende på. Bare, hvis ikke man helt har mod til at spise dem, så kan man jo starte med at... Og tage dem hjem i vasen. Tage dem hjem og kigge på dem. Du skal bare passe på med pastinak, at du ikke får saften fra dem på huden her i solskinnet. Jeg har haft sådan nogle sjove pletter. Vil du have den heroppe i, så? Jeg tager lige et par til. Men altså også når jeg plukker, så prøver jeg at være sådan lidt nænsom og ikke bare tage det hele et sted. Men ja. Tag lidt rundt omkring. Åh, hvor er den fin. Ej, ja, men de er bare smukke. Men man kan meget nemt få mange insekter med hjem. Ja. Det er meget godt, hvis man har mulighed for det, når man lige har plukket. Bare lige at lade tingene ligge lidt... Jamen, det skrev du nemlig så fint i din bog. Og lad dem... At lægge det lige, så de kan få lov at udvandre. Ja. Der er så gederams jo også. Ja. Den er... Lige nu, i store mængder, ja. Ja, og jeg har lige fundet ud af, at man kan lave, ligesom man laver hyldeblomstsaft eller mjødeurtsaft eller sådan noget, så kan man også lave saft af dens blomster. Det har altså ikke noget at prøve nu, for man kan jo ikke nå det hele. Ej, prøv at se, det er ja. Det er da magnum. Ja, det er det. Ja. Jeg synes, når man sådan lige spiser den, er det lidt bitre. Mødbart. Det er også lidt sværere, fordi de blomster sådan i etage. Ja. Men, men om foråret, så kan man spise, når de er cirka den her højde, ikke? Ja. Så er de sådan dejlige, tykke og saftige. Så kan man spise stænglerne. Men det er tidligt på foråret, man kan spise de der nye, de sprøde stængler. De er meget lækre. De har sådan lidt nødeagtig smag. Sådan de små unge skud. Se, her har vi lige en lille mælkebitte. Yndlings. Ja, ej, det er bare en. Det er jo nærmest ikke noget ved den plante, man ikke kan spise, vel? Og så er det, nogen kalder det ukrudt. Ja. Nu er bogen ved at være... Den er ved at være dækket til. Se, her er masser af hyggen. Ja. Og så siger du, man kan tage kernerne og riste. Ja. Og det blev jeg bare så glad for, fordi jeg synes, det her... Der er et eller andet utroligt dejligt, når man kan bruge hele frugten, ikke? Jo, den er dog smuk. Ja. Er det ikke rørende? Jo. Altså, de farver så intense. Ja. Ja. Jamen, det var min yndlingssang, skolen, op af alt den ting, som Gud har gjort. Mm. Gik alle konger frem på ræd. I deres magt og vilde, de mægtede ej det mindste blad at sætte på en næle. Der var noget at tænke over. Ja. Og se alligevel, er der en, der er i gang med at blomstre. Ja. De smager bare så godt. Ja, hyb. De er også sunde. Ja. Jeg er stadigvæk sådan lidt gammeldags. Jeg synes, den bedste måde at få beholdt smagen i bæret, eller i frugten, det er ikke et bær. Det skal dem op og dele dem, ja. Ja, og så få så tage kernerne ud. Kæmpe der er også nogen, ja, der er også nogen, der blender dem, og så lader det, fordi frøene er lettere, og så flyder de ovenpå, så kan man sådan ligesom skumme dem af. Nej, man jeg må synes, sidde der med sin kniv. Smagen, der forsvinder i vandet. Ja, ja. Og så havde man som barn af det der kløpulver. Ja. Det var jo en skøn ting at... Og genere hinanden med. Kølte ned nakken på en eller anden, ja. Og... Ja, det kan man også bruge de danske planter til. Næste uge er der her på kanalen anden del af turen med Julie Svane og Lone van Dørs, hvor de finder nye spiselige planter. Hvis du ikke vil vente så længe, kan du allerede nu se det på christianshavnskvarter.dk sammen med nyheder fra Christianshavn.